Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Min kanal er helt ny, men altså det skal vi nok få lavet om på meget snart med jeres hjælp. Det er faktisk sådan, at min kæreste, han er faktisk livestreamer på Twitch, og han laver også YouTube en gang imellem. Så nu tænkte jeg, at nu er det min tur. Den her kanal kommer til at indeholde en masse forskellige spændende ting, altså selvfølgelig ting, som alle andre YouTubere også laver på deres kanaler. Men i hvert fald, hvis I har nogle forslag til, hvad det kunne være, eller noget I rigtig gerne vil se mig lave, så kan I selvfølgelig bare altid skrive en kommentar til en af mine videoer. For at fortælle lidt mere om mig selv, så hedder jeg Olivia, jeg er 18 år gammel, jeg går på HTX, som er et gymnasie, hvor jeg selvfølgelig også tilbringer rigtig meget min tid, og bruger rigtig meget tid på afleveringer og lektier. Ellers så jeg går ikke til noget, eller noget som helst, jeg er bare sammen med mine venner. Det vil jeg selvfølgelig også blive nogle videoer om, hvad jeg laver med mine venner i min fritid, eller hvad jeg bare i det hele taget laver i min hverdag. Men nok om det, jeg håber I følger med her på kanalen, der skal nok komme nogle super fede videoer allerede i løbet af den her uge. Blandt andet så skal jeg til en gymnasiefest på fredag, hvor jeg tænker, at jeg laver en lille video. Så skal jeg i biografen på lørdag og se den nye 50 Shades film, som jeg tænker, jeg vil lave en anmeldelse på. Husk, I kan altid bare skrive i en kommentar, hvad I gerne vil se, så laver jeg det. Jeg lægger et link nede under videoen med min Instagram og min Snapchat. Og så tror jeg lægger et link til min kærestes YouTube-kanal og et link til hans Twitch. Tusind tak, fordi I så med. Det betyder rigtig meget for mig. Vi ses igen en anden gang. Hej hej!